Prøv at se, nu har jeg slikket så meget på de der cigarer der, så jeg har bare fået det ud over det hele. Det er jo nice. Isbomten. Skins. Kender du godt den funktion, hvor det bliver lagt direkte på Facebook? Ja. Lige præcis, det der altså i tankerne. Kom over det, Egon! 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 Du skal lige suge i den først, du skal. Og så indvend den, indvend den. Det er perfekt, det her. Hold kæft, det går ondt, det der.